det forslag, der hedder overgangsmarkeringer, det har rejsen som sin styrke, man bevæger sig fra at komme i byen, fra byen, til at blive hjulpet, bevæge sig lige så langsomt ind i naturen med nogle stop med det, som de kalder overgang, observation og transformation. Men den kontemplative rejse ind i naturen er helt klart forsen ved det. Og at det måske endda kan starte ude i byen og placere noget vild natur ude i byen, og så længere og længere ind. Den består af tre cirkler, der kan noget tilfældigt, og det kan måske godt se lidt kedeligt ud, eller lidt ordinært, noget man altid gør, men den mente vi så var et af de forslag, der kunne bearbejdes meget, så det kunne indoptage noget af fælledens natur. Jeg synes, det var egentlig mest inviterende koncepter, der kom op. Jeg kan virkelig godt forestille mig, at man skal være der med en familie eller tage ud og så uforske de forskellige områder og komme dybe ind i jernaffaldet. Og det synes jeg er virkelig spændende. Jeg kan også lide ideen, at man kan sidde ned og opleve byen på den ene side og naturen på den anden.